Det er et stort problem, at vi mennesker med handicap løbende får udskiftet vores sagsbehandlere. Vi står her med Zuma, som ingen for de sidste år har formået at have 4 sagsbehandlere. Hvordan har du en værdi at skifte med sagsbehandlere? Jeg synes, at det er virkelig forvirrende, og at det er virkelig hårdt og træls. Jeg skal helt som fortælle min historie til det nye, som jeg får. Jeg vil gerne beholde hende, jeg har nu. I lang tid, hvis det kan lade sig gøre for borgercenter handicap. Nå, men Zuma, skal vi ikke gå ind på borgercenter handicap og høre, om de kan løse dit problem? Jo, for lad os gøre det. Tak. Hej, velkommen til. Hej. Jeg hedder Mette Vedsmand, og jeg er borgercenterchef her i borgercenter handicap. Mette, kan du genkende den problematik, som mange handicappede føler, de har med, at de synes, de får skiftet jævnligt for udskiftet deres sagsbehandler? Ja, det kan jeg godt, desværre. Og særligt på ungeområdet, hvor du også er, Zuma, der har vi helt klart et problem. Hvordan tror du, vil det se bedre ud om, lad os nu bare sige, om 6 måneder for eksempel? Det var allersværest for os i efteråret. Vi har faktisk fået ansat nye medarbejdere. Vi kunne rigtig godt tænke os hele tiden at have en blanding af erfarne og nye. Men det sidste halve år har det meget været nyuddannede, der har søgt til os, og det stiller nogle ekstra krav til os om at sørge for at hjælpe til med at blive uddannet i opgaven. Ja. Så på den ene side, så synes jeg, der er lyspunkter, fordi vi har ikke lige så mange sygemeldte, som vi havde for et halvt år siden, og vi har fået besat flere af pladserne, men det er også et stykke sådan opbygningsarbejde at få alle gjort dygtige nok. Nu når du siger nye, hvorfor er det så, at I ikke kan finde nogle erfarne kandidater, hvis man kunne bruge dem formulerende her? Altså, det kan være svært for mig at vide, hvorfor man ikke vælger os. Ja. Men jeg tror, at når man får dårlig omtale, og vi har fået dårlig omtale, det er også derfor, I er her, fordi der har været et indslag i P4. Når man får dårlig omtale, så er det jo ikke den bedste salgstale for at komme og arbejde hos os. Ja, klart. Så det er nok også måske noget af det, vi skal blive bedre til. Det er faktisk at fortælle, hvor meget godt arbejde, der også bliver udført herude, og hvor stor en forskel, der bliver gjort. Altså nu sagde jeg før, at vi vil gerne have en blanding af erfarne og unge. Ja. Og så vil vi selvfølgelig rigtig gerne have dem, der brænder for at arbejde med at gøre en forskel. Fordi det er faktisk det, man har muligheden for her. Og vi er også en arbejdsplads, hvor man har mulighed for at fagligt udvikle sig. Vi bruger faktisk rigtig mange ressourcer på faglig udvikling. Men der har været en sag nu med kritik af arbejdsmiljøet, men holder den, eller er det bare et enkeltstående tilfælde? Altså, jeg synes, det vil være for firkantet at sige, at det er et enkeltstående tilfælde. Okay. Altså, som jeg sagde til dig til at begynde med, så har vi jo haft noget udskiftning, og det er altid hårdt at være medarbejder, der mister mange kolleger. Der er nogle nye, der skal tages imod og læres op, og det betyder jo noget for, hvordan man trives med at være på sit arbejde i dag. Men den del af arbejdsmiljøet, der handler om at være gode kolleger, og om at være ledelse og medarbejdere, der vil hjælpe sig med at finde nye løsninger, det er jeg fuldstændig sikker på, at du kan finde medarbejdere over i ungeområdet, som vi fortæller dig om. Og du kender du, kunne du henvise mig til en eller her? Ja, det kunne jeg godt. Okay. Ja. Skal jeg følge op? Jo, meget gerne. Ja, det gør jeg så. Den her vej. Okay. Så nu får I lov til at forstyrre Tanja lidt. Nå, men goddag, jeg tager for det, at I nu er kommet. Ja, vil du være venlig lige at starte med en præsentation til vores kamera? Ja, det kan jeg godt. Jeg hedder Tanja Kjøb, og jeg er sagsbehandler i ungeområdet i Borgercenter Handicap. Og jeg har været her i 3 år, og jeg er glad for at være her. Så du måske, Tanja, et af de der undtagelserne, der bekræfter reglen? Jeg tror ikke, jeg er undtagelsen, der bekræfter reglen. Okay. Der er masser af mine kollegaer, som er glade for at være i Borgercenter Handicap, og de er i hvert fald rigtig, rigtig glade for deres arbejde og deres opgaver, og så er vi som kolleger rigtig glade for hinanden. Hvis vi i de store, lad os sige, medierne nærmest konstant hører om folk, der går noget med stress, om at det ikke er et særligt attraktivt emne at beskæftige sig med, kunne man sige, og sådan nogle ting. Hvordan har man så ikke nogen hårde råd til et eller andet sted næsten? Jo, altså det, som man måske kan blive mest ked af, når man arbejder på ungeområdet, det er det her ry, dårlig ry, vi har, som måske også
altså, som selvfølgelig har grund i noget, men som også eksisterer lidt uafhængigt af os, fordi vi ved jo godt, hvordan det er at være på området. Vi ved godt, hvordan vi er som kollegaer. Og vi ved godt, at vi har det sjovt i hverdagen og er glade for hinanden. Ja. Så nogle gange så kan vi jo ikke helt genkende det billede, der bliver tegnet. Og nogle gange kan vi. Altså, vi ved godt, der er nogle kæmpe store udfordringer. Og det vil vi rigtig gerne gøre noget for at ændre på. Sådan et job som sagsbehandler inden for handicapområdet, er det sådan en stilling, du vil anbefale andre at søge? Ja, det er det klart. Altså, jeg er sindssygt heldig, at jeg møder en masse dejlige unge mennesker, som står i et tidspunkt i deres liv, hvor der sker rigtig, rigtig mange ting. Og så er det særligt spændende i forhold til, at I unge mennesker har et handicap. Det kan være med til at give mig et andet blik på, hvordan klarer man sig egentlig, hvis man er blind. Nogle ting, som jeg måske ikke tænker over i mit eget liv. Og blive imponeret over, at man kan en masse ting, selvom man måske ikke, så kan man måske ikke læse og skrive, men så kan man finde nogle andre måder at klare sig på, som jeg tænker er ret sejt, og som er meget inspirerende. Jeg tænker, at jeg vil sige tak, fordi du har tid til at komme, eller til at tage ind med mig, og ligesom, lad os sige, få malet lidt de der dårlige rygter, der handler om, at der er om sagsbehandlere i jorden. Ja, selv tak. Jeg er glad for, at I kom. Hvad med dig? Ville du søge, hvis du havde mulighed? Det var ikke... Høj, nu fanger mig. Nu skal jeg hente denne modspørgsmål. Du er dygtig. Du er dygtig. Åh, den er svær. Jeg tror... Jeg er gået i fælles. Du er dygtig. Her sagsbehandler. Vi har herinde på vores center i dag hørt, at det er vigtigt med gode, erfarne sagsbehandler. Så kom ind i kampen.